Hvad så? Den cola skal ikke være med i billedet. Nå, nu skal vi... Den er ikke med i billedet. Er der Thomas? Værsgo at sige undskyld, og det er lige nu. Er der nogen, der bliver forskrækket af det der? Så prøv at stå stille, mens jeg fortæller, hvad der sker. Så det her er i princippet internettet. Jeg tager strøm. Det gør du ikke! Jeg ser YouTube, det er TV. Jeg spiller Counter-Strike. Jeg laver en tog samtidig med, at jeg er på internettet. Går det så i stykker? Nej. Det giver meget god mening. Hvor mange Tror godt, vi kan konstatere det her, det virker. Smart. Der er jo noget galt med jer.